Missemusen. Har du fået en lille veninde, Muse? Hvad? Har du fået en lille veninde? Hej, lille skat. Hej. Hej, smukke. Hej. Kom. Kom, smukke. Hvad, Milo? Er det en sød lille missepige? Hej, skat. Kom. Nå, der er Milo. Hvad? Er det en sød lille pige? Hvad? Er det en sød lille pige? Hej, skat. Miau. Miau. Hvad er det med dig? Hører du til et eller andet sted? Hvad, lille skat? Nå, skat. Hvad? Hvad er det med dig? Du ligner en norsk skovkat. Ja, du kan. Jo, du kan så. Hej. Nå, du kan slet ikke komme herind. Hvad, smukke? Hej. Nå. Hvad så, skatpige? Miau. Hvad? Hun er sød. Hvad, Milo mor? Nå. Hvad så, skat? Den herhen, der kan du godt komme. Derhen kan du godt komme ind, tror jeg. Her. Se her. Jeg tror, det gør den. Kom. Hvad, kan du se? Hej, lille skat. Hej, lille skat. Miau. Hej. Kom. Hvad tror du, det gør? Er du sød? Er du sød? Er du en han, eller er du en hund? Du ligner en hund. Nå. Skrev du, Milo? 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 Kom og sige hej. Hej, lille trold. Hej. Hej, så. Hej, trold. Ja, der er toren på det der. Lille skat. Hvad? Er du så fin? Ja. Hej. Hey. Hey. Det er også næsten sødt, du kan komme herind og lege, hva'? Det er en sød lille mis. Hva, Milo? Er den sød? Skal du spille fornærmet? Missedreng. Hej, pige. Hej, pige. Hej. Hej, pige. Pigemis. Hvor er du sød. Og fin. Ja, du sidder fin.
Hvad skal